Jeg samler lænken op bagfra mellem 2 masker med højre pind, sætter den op på venstre pind, og så skal jeg strikke den ret ind i forreste lænke. Og min udtagning vender til højre. Jeg viser det lige igen. Jeg samler lænken op bagfra mellem de 2 masker med højre pind, sætter den op på venstre pind og strikker ret ind i forreste lænke. Og mine udtagninger vender til højre.